Velkommen til 6. og sidste opgave i CSS Flexbox fra begynder til ekspert. I denne lektion skal vi prøve at skabe en hel hjemmeside ved at bruge alt det, som vi har lært i det her kursus. Da der er tale om en hel hjemmeside, så kræver det, at vi har noget layout at gå ud fra. I vores opgavemappe, der har jeg uploadet en XD-fil, som viser hele designet, og en PDF-fil, hvis du ikke har Adobe XD installeret. På den måde kan du så se, hvor store elementer skal være i forhold til hinanden. Ligesom før, så vil jeg gå opgaven igennem i det færdige resultat, og så har du mulighed for at pause den her video, og så selv løse opgaven i din egen tempo. Du har også mulighed for at se i min egen fil, den der hedder style-done. Ellers kan du også følge med her, hvor jeg viser step by step, hvordan jeg vil løse opgaven. Her har jeg åbnet XD-filen, hvor du kan se alle størrelserne på alle elementerne, men det færdige resultat, som vi skal se på, det ser sådan her ud. Vi har en hjemmeside med en navigation i toppen. Vi har en header. Så har vi noget med vores ydelser, nogle bokse. Vi har seneste nyheder. Vi har noget med nyhedsbrev og en lille footer i bunden af vores hjemmeside. Det hele er lavet i Flexbox. Det hele er skalerbart, så hvis vi prøver at skalere vores design ned til tablet-versionen, så vil I kunne se, at der sker flere ting. For det første, så kollapser vores menu til en kolonne. Derefter kommer vores header som før, men nu har jeg ændret i rækkefølgen på de her elementer, så vi også kan øve os i at ændre rækkefølgen, for det har vi også haft lidt om i det her kursus. I kan se, at efter en headeren, nu kommer vores nyhedsbrev, og så kommer nyhederne, og til sidst kommer vores ydelser inden vores footer. Så det hele er lige blevet vendt op og ned på vores mobile visning. Det er ikke fordi det er den mest hensigtsmæssigt at gøre det på, men det er for at I skal prøve at lave noget, hvor vi flytter rundt på vores elementer i de forskellige stadier af designet. Så når vi har vores mobile visning, så flytter vi rundt på elementerne. Når vi har vores desktop visning, så har vi udgangspunktet, som ser sådan her ud, hvor vi har en navigation, en header, så kommer første sektion med ydelser, derefter nyheder, nyhedsbrev og til sidst footer. Hvis du ser i selve HTML-filen, så har jeg også bygget hele strukturen op for dig, så du behøver ikke at tænke over det, men du har selvfølgelig mulighed for at slette det hele, og så starte helt forfra. Ligesådan i vores stylesheet-fil, der er der også en del styling, som kommer out of the box, netop for at hjælpe dig med at komme i gang med den her opgave, så du ikke skal fokusere så meget på styling, men mere hvordan vi kan implementere vores Flexbox til at løse de her problemstillinger. Og så er det her, at du skal trykke på pause, og så selv løse opgaven, eller se med, hvor jeg viser min version af den her løsning. Hvis vi lige scroller ned til vores kommentar, der hedder lektion starter her, så kan vi prøve at se, hvordan designet ser ud out of the box. Vi kan se, at vores menu er ikke færdig. Vi kan se, at der er noget med headeren, men ellers er det hele bare outputtet i blokelementer, det kommer ned under hinanden hele vejen igennem. Vi skal nu tilføje noget flex, der gør, at vores ting kommer til at ligne det færdige layout. I vores HTML har jeg angivet klasser på alle de elementer, som vi skal ramme, så vi tager det bare slavisk fra top til bund. Vi ønsker, at vores navigation skal lave det hele på en lang række, og så skal navigationen forblive i toppen af vores layout hele vejen igennem. Derfor er der også lavet en ekstra unordered list inde i vores navigationstag. Det vil sige, at vi skal sørge for, at vores nav tag, der er 100% i bredden, måske display flex, og så at vi bruger vores flex enheder på vores unordered liste. Så lad os lige hurtigt style vores navigation. Vi laver et nav tag, som vi angiver, at den skal være 100% i bredden. Så angiver vi en minimumshøjde på 116 pixels i forhold til layoutet. Derefter fortæller vi vores nav tag, at den skal have en position, der hedder fixed, for at den være hen over alle elementer, og at den skal starte i toppen af browseren. Jeg har også været inde og finde baggrundsfarven i vores XD-fil, og den kan du også se her på skærmen. Så det er simpelthen background color på vores element, som gør, at vores navigationstag har den baggrundsfarve hele tiden. Og vi kan allerede nu se, at hvis vi scroller, så forbliver vores menu i toppen af vores hjemmeside. Nu skal vi prøve at se selve strukturen. Vi kan se, at vores unordered list har en klasse, der hedder navflex container. Så den prøver vi lige at ramme. Så vi siger, at vi åbner vores navflex container, og så skal vi så konvertere den til at have display flex og al den styling, som vores menu skal være. Til at starte med, så skal vi maksimere pladsen i forhold til vores layout. Vi ønsker, at den skal blive i 1080 pixel i bredden, vores menu, og ikke blive større end det, og derefter skal den være centreret. Så vi siger, max width skal være 1080 pixels. Vi laver en margin 0 auto med det samme for at centrere vores indhold. Og så angiver vi også her en minimumshøjde på 116 pixels. Vi kan med det samme fjerne styling for de her lister items, så vi siger
list style type skal være none. Og så kan vi aktivere vores flexbox. Det vil sige, at vi siger display er lige med flex. Nu kommer elementerne på en række. Vi kan også sørge for, at det er vertikalt justeret, det vil sige, i forhold til vores cross-axis skal det være centreret, så vi siger align items til at være center, så kommer det midt på vores menu. Og til sidst tilføjer vi også 30 pixels gap imellem vores elementer, så vi skriver gap er lige med 30 pixels. Sådan. Hvis vi ser på vores layout, så kan vi se, at der er 3 sektioner. Der er en logo, så kommer vores menuknapper, og derefter kommer vores knapper til at logge ind og at købe her. Det her kan vi løse ved at bruge Flex til os selv og bestemme, hvor brede elementer skal være, for vi har jo brugt Flex Basis til at fortælle, at et element må gerne bruge alt det resterende plads der tilbage. Så hvis vi går ind og fortæller vores Flexbox logo og kontaktknappen, at de skal have en Flex Basis på 1, så vil de faktisk fylde resterende plads og skubbe alle andre elementer på plads. Lad os lige prøve at gøre det. Til det bruger vi en selector i CSS, hvor vi selekterer vores elementer ud fra den placering, de har i strukturen. Og vi ved, at alle vores menuer, det ligger i en list item, så vi siger li, og så bruger vi enter of child til at fortælle, at den første li, den rammer, og den fjerde li, den rammer. Der ønsker vi at sige, at flex skal være 1. Og se, hvad der så sker med det samme, det er, at vores Flexbox logo fylder halvdelen af pladsen, og kontaktknappen fylder den anden halvdel af pladsen. Dermed bliver det hele centreret, ligesom det er i layoutet. Lad os så lige kigge på vores header nu, hvor vores navigation er på plads. Så vi laver en selector på vores header, og her ønsker vi også at bruge Flex til at centrere vores elementer, for hvis vi åbner vores layout endnu en gang, så kan vi se, at elementerne er centreret både vertikalt og horisontalt midt på vores element. Så vi går ind og så siger, at det hele skal være display flex. Vi ønsker at bruge justify content til at centrere det hele gennem vores main akse. Så vi siger, at justify content skal være center. Og så ønsker vi at ændre retningen sådan, så at vores flex direction ændrer sig fra række til kolonne. Så vi siger, at flex direction skal være column. Og nu har vi vores elementer midt på skærmen. Men vi kan se, at der sker også noget ting med vores knapper. Så vi skal lige have ændret align items til ikke at være stretch, men i stedet for center. Så vi siger, align items skal være center. Og dermed får vores elementer den bredde, som de egentlig er født med i forhold til det layout, vi er ved at bygge op med. Så nu har vi både lavet vores navigation, og vi har lavet vores header. Det næste, der kommer, det er vores ydelser. Og ud fra vores layout, kan vi se, at ydelsen er lavet sådan, at vi har en overskrift, og så kommer der 3 bokse på en række, indtil det kommer den næste gang. Det vil sige, at vi allerede nu ved, at vi skal bruge noget flex wrap, for at de her nederste 3 kan komme under hinanden. Så lad os lige prøve at kigge på, hvad vi kan gøre i forhold til flex-løsning. Jeg kan se i selve HTML'en, at vores section her har Our Services-klassen på sig, men der er også en klasse, der hedder Services Flex Container, og det er faktisk den, vi egentlig har brug for at ramme, fordi det er der flex skal tilføjes. Så vi kopierer simpelthen vores flex container her, og skriver det ind i vores CSS, og åbner op med turboklammer. Vi ved, at vores bredde på layoutet er 1080 pixels, så vi siger, at max width skal være 1080. Så nu hvor vi har begrænset vores container, så skal vi sørge for, at der også kommer lidt luft ned til vores overskrift, så det vil sige fra vores overskrift og ned til vores elementer. Og der er der 97 pixels i forhold til layoutet, så vi laver lige en margin selector, og så siger vi 97 pixels i toppen. Så er der automatisk styring af højre spalte, der er 0 pixels i bunden, og automatisk igen i venstre spalte. Det gør så, at det hele bliver centreret midt på vores skærm. Derefter aktiverer vi flex, så vi siger, at display skal være flex, for at de her elementer kommer ved siden af hinanden. Vi ved, at der skal kun være 3 per række, så vi siger også, at flex wrap skal være wrap. Sådan her. Og nu skal vi altså fortælle, hvor meget plads der egentlig skal være senere i de her elementer. Men inden det, så skal vi have skabt noget luft imellem vores kolonner og imellem vores rækker. Så vi går ind og tilføjer noget gap. Og ud fra layoutet ved jeg, at vores gap er 49 pixels og 24 pixels. Nu hvor vores container er på plads, lad os lige få styr på de her elementer hver især. Fordi går vi ind i vores HTML, så kan vi så se, at hver element er en artikel, som har en venstre kolonne, som er, hvor der er billede i, og så har den ellers de her 2 elementer, det er sådan en overskrift og et paragraph. Så det skal vi lige prøve at se, om vi kan gøre noget ved i forhold til vores Flexbox.
Så vi selekterer lige vores Services Flex Item, og inde i layoutet kan jeg se, at hver boks er på 344 pixels. Så jeg laver en flex, der siger Flex Grow 1, Flex Shrink 1, og Flex Basic skal være 344 pixels. Med det samme kommer det nu ved siden af i forhold til den retning, vi gerne vil have, men vores hjerte skal være til venstre for vores tekst. Så det gør vi ved at tilføje, at hver artikel også skal være en flex element. Så vi siger også display flex på vores artikler, og i og med at vores billeder og tekst skal kunne komme på den næste linje, så skal vi både have ændret retningen på vores flex, altså flex direction, og give den lov til at wrappe. Så vi siger lige, at flex wrap er lige med wrap, og at flex direction skal være på kolonner. Og så skal vi lige have tilføjet også 24 pixels gap i vores kolonnebredde. Så vi siger, at column gap er lige med 24 pixels. Sådan. Nu mangler vi så at definere selve basis for både vores div, som er i venstre kolonne, og vores resten af indholdet. Så det gør vi ved at simpelthen ramme og selektere den her div, der er inde i vores item, hvor ikonet er placeret. Her skal vi have angivet en flex enhed, der både bestemmer, hvor meget den skal skrumpe, vokse og have den her basisværdien. Og i og med, at den skal faktisk forblive 100% af højden, sådan så at vores overskrift ikke kan komme under vores ikon, jamen så er vi nødt til at sige, at flex grow skal være 1, flex shrink skal være 1, og så flex basis skal være 100% af vores plads. Så kan I så se med det samme, at nu er der ikke længere plads til vores element i højden, så rykker den det hele i næste kolonne. Nu skal vi så sørge for at også udregne bredden på vores højre del af siden, og det skal vi så gøre ved at trække bredden af vores billede, for ellers bliver alle vores elementer lige store, altså 344 pixels, det vil sige både venstre kolonne og højre kolonne. Så vores højre kolonne, hvor der er overskrift og tekst, de skal rammes på CSS, og så skal vi fortælle den, at de skal have en bredde på 100%, men minus 54 pixels, som vores billede egentlig fylder. Så det gør vi ved at sige, at vi har vores flex items, og der har vi en H3'er, og at vi har også flex items, hvor der er et p-tag i. Og nu skal vi så definere vores bredde på vores elementer, så vi siger max width er lige med 100% af bredden minus 56 pixels, som vores billede fylder. Det kan vi gøre ved at bruge metoden calc, som kan udregne fra procenter, og så trække pixel eller andre værdier fra. Så vi skriver calc, og så siger vi 100% minus 56 pixels. Dermed bliver vores højre kolonne det mindre, sådan så det i alt fylder 344 pixels. Og som I nu kan se, hvis vi lige skalerer ud igen, så kommer der nu 3 serviceydelser ved siden af hinanden. Når der ikke er plads, så er der 2, og til sidst er der en enkelt en. Så vi har faktisk lavet vores serviceydelser færdigt ved at skalere det med vores Flexbox. Så mangler vi at lave vores nyheder. Hvis vi ser på vores layout, så er nyhederne næsten lige sådan, som de er på vores flex ydelser, det vil sige, at her har vi bare 3 elementer ved siden af hinanden, men det sjove ved den her opgave er, at vores elementer er lige høje i den her tilstand, og at indholdet fylder faktisk lige meget, selvom der ikke er indhold hele vejen igennem. Hvis vi ser HTML-delen, så kan vi også se, at den har en section, der hedder Latest News, men inde i den section har vi vores Flex Container, som er News Flex Container. Lad os lige starte med at selektere vores News Flex Container, og konvertere den om til Flexbox og give den nogle enheder. Så vi siger, at vores News Container, den skal have en display på Flex. Vi ved ud fra layoutet, at vores elementer skal være 344 pixels. Så vi siger minimum height 344 pixels. På den måde kan vi så strække vores elementer til den højde. Og I kan faktisk se, hvis vi klikker på vores elementer og bokse her, at de er 344 pixels i højden. Derefter er der også 24 pixels imellem vores elementer. Så vi siger også, at gap er lige med 24 pixels. Og så afgrænser vi også vores container til at være max 1080 i bredden, så vi siger max width er lige med 1080 pixels. Da vi ønsker, at vores elementer skal kunne hoppe ned på næste linje, så det ikke er plads til den, så er vi også nødt til at aktivere flex wrap på vores news container. Så vi siger simpelthen flex wrap er lige med wrap, og at vi ønsker at centrere vores element midt på skærmen, så vi siger også, at margin 0 auto på vores element. Og dermed kan vi nu se, at det hele går fra at virke nogenlunde til at gå i stykker, og det er fordi, vi har ikke defineret nu størrelsen på vores elementer. Til det kan vi gøre ved at gå ind i vores HTML og kan se, at alle vores elementer, de her nyhedselementer, de har en artikel tag, som har en newsflex item. Så hvis vi starter med at selektere vores newsflex item, så kan vi se, hvad kan vi gøre her for at rette op på det her med, at de fylder 100% i bredden.
Vi kan starte med at tilføje en baggrundsfarve på vores elementer, sådan så vi kan se den til at starte med. Og der har vi de her bokse, der kommer ind. Så kan vi tilføje lidt luft i vores element og lave afrundede hjørner med border radius. Inde i vores XD kan vi se, at border radius er på 24 pixels. Så vi går ind og ser, at border radius er 24 pixels. Så bliver vores hjørner afrundet. Og så kan vi også tilføje lidt luft. Går vi tilbage til vores XD-fil og holder elementet nede, kan vi se, at der er i hvert fald 32 pixels luft i toppen af vores element og 24 pixels i siderne. Så vi skriver simpelthen også en padding enhed på 32 pixels i top og bund og 24 pixels i venstre og højre side. Nu kan vi så konvertere vores artikel om til display flex og ændre retningen til at være i kolonner. Så vi siger flex direction til at være kolonneretning, så kommer tingene under hinanden. Og da vi ved, at vores elementer skal fylde 344 pixels, så kan vi også tilføje flex til at være 1 pixel i grow, 1 i shrink og 344 i bredden. Dermed kommer de her tre elementer ved siden af hinanden. Så kommer vores problemstilling med, at vores p-tags, de skal egentlig bare fylde alt det plads, der er til rådighed i vores container. Det vi gør ved at selektere vores p-tag, og så ændre i dens align-stadie, sådan så den bliver strukket ud igennem hele processen. Det vi gør simpelthen ved at ramme det første p-tag, der er inde i vores article. Så vi siger simpelthen vores flex item, og så laver vi en pil til højre p-tag, som rammer det første p-tag, der er i vores container. Og dermed kan vi så gå ind og ændre dens flex på til at være 1, sådan så den fylder faktisk alt det plads, der er til rådighed. Så vi skriver simpelthen flex skal være 1. Dermed skubber den det nederstående væk fra sig og fylder 100% af det, der er tilbage. Vi skal også gå ind og lave lidt marken i bunden, fordi vi kan se, at vores afstand fra vores pil eller streg hernede til vores billede, der er der også lidt luft i den her tilstand. Så vi siger simpelthen, at vi har en margin bottom på vores p-tag, som er på 20 pixels. Og så kan vi også lige skabe den her horisontale linje. Det vi gør ved at tilføje noget border på vores p-tag. Og det gør vi simpelthen ved at skrive border, 1 pixel solid, og så angiver vi den farve, som vi kan se i vores XD-fil. Hvis vi gemmer det, så kan vi se, at vores layout begynder at ligne meget det, som det står i XD-filen. Altså, at vores indhold fylder det største del af vores boks, men at den her understregning her bliver skubbet ned på samme række på alle vores containers. Så hvis vi ser på layoutet, så har vi faktisk løst den del af opgaven også. Så mangler vi at kigge på vores nyhedsbrevafdeling og vores footer. Hvis vi ser på layoutet, så har vi under nyhedsbrev, jamen den del er på plads, men det er for vores formular, vi lige skal have fikset. Og går vi ind i vores HTML, så kan vi også se, at vores formular har også to elementer, vores inputfelt og vores knap. Så vi skal have selekteret vores formular, og det gør vi simpelthen ved at bruge vores formularens section, der hedder newsletter, og så går vi ind og så siger, at vi har en form derinde. Herinde kan vi så angive, at vores formular skal være en display flex, så vi skriver display flex. Og så angiver vi også, at vi ønsker, at der skal være 16 pixels gap imellem vores inputfelt og vores knap. Så vi skriver simpelthen gap er 16 pixels. Nu skal vi så kigge på, hvordan formularen, selve inputfeltet, skal styles. Og hvis vi går ind i vores layout, så kan vi se, at der både er en baggrundsfarve, der er afrundet hjørner, og så er teksten hvid, når vi skriver i den. Vi kan se, at der er 12 pixels border radius på vores element. Og inde i vores HTML kan vi også se, at inputfeltet har en klasse, der hedder email. Så den tager vi og laver en .email for at selektere den klasse. Og så vil vi begynde at style vores inputfelt. Det første vi gør, det er at fortælle vores inputfelt, at den skal fylde 100% af det plads, der måtte være tilbage. Vi kan se her i højre side af vores inputknap, der er der masser af plads. Så vi går ind og laver en flex, skal være lige med 1, så tager vi alt det plads, der måtte være tilbage i vores formularfelt. Derefter angiver vi en baggrundsfarve, som vi kan finde inde i vores XD-fil, og laver en border radius på de her 12 pixels, som vi kunne se i vores layout. Så mangler vi at rykke vores tekst lidt til højre, og det kan vi så bruge, fordi det er i det inputfelt, så vi bruger det, der hedder tekstindryk. Og det vi gør ved at skrive tekst, og så indent, og så sige 16 pixels, at den skal rykke sig ind. Til sidst skal vores skrift være hvid, når vi skriver, og vi kan så skrive color, og så en RGB farve, der er hvid. Og nu kan jeg begynde at skrive, så kan jeg se, at den skriver med hvid. Det var vores inputfelt. Lad os lige kigge på vores footer, og hvis vi går ind i vores layout, kan vi se, at footer blot er en sort bjælke med to elementer, hvor de har hver sin side. Så vi kan starte med at selektere vores footer, så vi går ind i vores CSS, og så selekterer vi vores footer,
Og her kan vi starte med at give den en mørk baggrundsfarve, og så sige, at display skal være flex. Så skal vi have angivet en højde på 80 pixels, så vi skriver minimum height er lige med 80 pixels. Dernæst skal vi have sorteret vores elementer sådan, så de er på hver deres egen side. Og der kan vi bruge justify content, og så sige, at det skal være flex around, sådan så at der kommer lige meget luft rundt om vores element. Så kan vi se, at vores tekster er placeret øverst i vores footer, men det kan vi ændre ved at bruge nemlig align items, for det styrer vores cross-axis. Vi kan så sige, align items skal også være center, og dermed er vores footer nu også lavet, og det hele er centreret. Nu hvor vi er blevet færdige med selve desktop-udgaven af vores hjemmeside, det vil sige, at vi kan se, at hjemmesiden er i forhold til layoutet, men når vi begynder at skalere ned, så kan vi se, at vores menu den kollapser ikke. Det skal vi lige have styr på. Jeg har lavet en media query fra starten, som rammer elementerne, når det kommer i 700 pixels i bredden. Så lad os lige prøve at lave nogle justeringer i vores layout. Vi har jo vores unordered list, som vi har givet en flex container klasse. Den kan vi selektere og så sige, at flex retningen nu skal gå fra row til column, så vi kan sige, at flex direction skal gå til kolonnevisning. Så kan vi også tilføje lidt luft i toppen og bunden af vores layout. Vi kan sige, at den har noget padding på 40 pixels i top og bund og 0 i siderne. Så ser det hele meget, meget bedre ud. Men vores navigation skal holde op med at følge med ned i takt med, at vi scroller. Den skal forblive øverst på siden. Det vi gør, vi ændrer navigationstaggets position property, som nu er sat til fixed. Så vi går ind og vælger en ny selector for vores nav tag, og så siger position skal være relative. Så vil den ikke længere følge med, men i stedet for blive deroppe. Vi kan også se, at der nu er noget ekstra meget luft fra vores navigation og ned til vores header, og det skyldes, at i standardkode, eller i standard styling, der har jeg angivet, at vores header har en topmarken på 116 pixels, som svarer til højden på menuen, som det var før. Sådan så vi ikke mistede indhold bag ved vores navigation, så rykker vi lige det hele lidt ned i stedet for. Det skal vi lige have modregnet nu. Så vi går ind og så rammer vores header, og så siger jeg, at header tagget, det har en margin top, som skal være 0. Så 0 stiller vi vores margin. Og dermed har vi nu lavet også en responsiv udgave af vores hjemmeside, hvor vores menu den kollapser på en kolonne. Alt andet, som vi har lavet, ser også meget, meget pænt ud. Så nu skal vi lige sørge for at ændre på vores struktur, eller ændre på rækkefølgen af vores elementer. Som jeg startede med at sige, så vil jeg gerne have, at efter vores header, så kommer vores nyhedsbrev. Dernæst kommer vores nyheder, og til allersidst kommer vores ydelser og footer. Lige nu kan vi ikke gøre noget ved det, fordi at vores nav tag, vores header, vores sections og footer er ikke en del af flex-struktur, og det var kun i flex, at vi kan gå ind og sige order. Så vi er nødt til at indkapsle vores elementer, eller bruge et element, der findes i forvejen, og så konvertere det element om til flex. Hvis vi kigger i HTML-koden, så kan vi jo se, at alle vores elementer er jo skrevet ind i vores body tag. Så hvis vi går ind og laver vores body tag om til at have display flex, så har vi mulighed for at rykke rundt i alle de elementer, som body tag indeholder, og det vil sige vores nav tag, vores header og alle vores sections. Så lad os lige starte med at lave en selector for vores body tag. Sådan her. Og herinde, der angiver vi, at det skal være display flex. Men nu ligger den alle elementerne ved siden af hinanden, og det kan vi jo så lave om ved at ændre på flex direction, så vi siger, at flex direction skal være kolonner, og dermed er nu alle vores elementer under hinanden som før. Nu er det så op til os at gå ind og selektere samtlige af vores elementer i bodyen og give dem en bestemt ordertal. Så vi selekterer simpelthen vores nav tag og fortæller, at den har en order lige med 1. Så laver vi også en header og fortæller, at den også har en order, som er 2. Så laver vi en selector for vores nyhedsbrev, og den hed newsletter. Og fortæller den, at den havde en order på 3. Dernæst kommer vores nyheder. Så det var latest news, vi skal ramme. Og så siger vi også, order er lige med 4. Og så laver vi også en for vores services, som hedder our services. Og så siger, at order er lige med 5. Og sidst, men ikke mindst, der rammer vi vores footer. Og fortæller den, at den har en order, som er 6. På den måde har vi nu lavet om på rækkefølgen ved at konvertere vores body til at have display flex, og så kan vi så bruge de her properties, som hedder order. Vi kan se, at vores menu kommer øverst, så kommer vores header, dernæst kommer vores nyhedsbrev, vores seneste nyheder,
vores ydelser, og til sidst kommer vores footer. Nu hvor du har set, hvordan jeg løser den her opgave, så vil jeg faktisk på det kraftigste anbefale dig, at du prøver at slette alt det, du har skrevet indtil nu, og så prøver igen, men ved at tænke dig frem til, hvordan var det nu, det var, vi skulle lave de her ting, og så se, hvor langt du kom, uden at bruge mit hjælp. Og husk nu, skulle du komme i problemer, så kig i mine style-done-fil.